Min mormor og morfar boede helt nede ved Schaffhausen, det er helt nede ved den schweiziske grænse. Og der kunne man jo ikke drømme om at hilse på hinanden, uden at sige grüß Gott. Jeg finder det jo meget charmerende. Jeg finder det jo også ligesom, vi har jo hele den her diskussion om håndtryk og sådan noget i Danmark. Altså, jeg finder det jo faktisk charmerende, hvis der kommer en muslimsk kvinde og hilser på mig med hånden på hjertet. Det synes jeg kan være en lige så smuk gestus som at give håndtryk. Og det er bare det, jeg siger, vi har meget svært ved at forholde os til den der diskussion, og så tror vi, at det er noget mærkeligt noget at praktisere sin religion og gøre den synlig. Men sagen er jo, at hvis vi sådan kigger globalt på det, så er det jo også, der er lidt mærkeligt. Politiker Jens Rohde elsker ritualer, selvom han går ind for frihed. Og for ham er fader vor et større rum for det enkelte menneske og for samfundet. Jeg hedder Marianne Christiansen. Følg med, når jeg taler med Jens Rohde om, hvordan det hænger sammen, når vi taler om tro og bøn i Søsterne Bisp om fader vor.